Jeg sætter ikke pris på den slags. Og selv ikke, hvis det foregår i hemmelighed. Og i hemmeligheden så bliver betalt til papegøjen, men får lov at sige. John Silvers papegøje. Det var sådan en talemåde. Nogen har snakket over, som en er. Efter min mening, vil kvinden her ikke vil få eksen. Det gælder sammen livet, og udsigterne er ikke bedste. De løber en risiko, men tror de alligevel ikke, at mandskabet er gode sømænd? Jeg kan ikke lide mandskabet med doktor. Efter min mening, skal jeg selv være den for. Du måske skal se sejlmaskibet, når det går om stykket. Jo, det vil jeg, for jeg tager imod mine lytter, og jeg løber ikke for min forpligtelse. Nu har jeg advaret mine herrer, og de måske kan høre et godt råd. Folkene har anført kun at våbne foran i lasten, men der er god plads under den, hvor de er kommet til at bruge, og hvor din godsadaptionerne skal bo. Lad folkene flytte om, kun at våbne før vi sejler, og jeg vil gøre alt for at turen forløber, og jeg vender hjem til gamle England igen. Et øjeblik, kaptajn Smith. De sagde, at mandskabet ved mere om turen, end de gør. Hvad er det, mandskabet ved? Jeg skal sige, hvad jeg har hørt. Jeg har hørt, at godsejer Trelawney ejer et skattekort over en ø, og der er kryds på kortet, som viser den nøjagtige længde af breddegrad. Jeg har også hørt, hvor skatten ligger. Det har jeg ikke fortalt til nogen. Ikke til din sjæl. Men mandskabet ved det. Det vil sige, at det må være dem eller Jim. Det kunne jo også være dig, Thomas. Nu kan det jo være ligegyldigt, hvem det er. Nå, vi kommer det første af mandskabet på en bord. Jeg er bare flyttet rundt på en kode. Det kan jeg ikke spille noget. Jeg håber ikke, at det kan få smøret noget at på hovedet. Man kan ikke være for forsigtig. Lige i mine ord. Gamle Silver er ombord. Deres er bødige tjener. Goddag, Silver. Vi er ved at flytte rundt. Lad os også gå klar til det gode. Det er Jim Morton, der skal være flyttet mig. Ja, Jim. Nu står du under John Silvers kommando. Hvad hedder papegøjen, Silver? Hun hedder som en flint. Sådan en fugl. Hun er måske over 200 år gammel, Jim Hawkins. De lever evigt for det meste. Der kan ikke være mange, der har set mere ondskab end denne fugl. Hun har sejlet med den store kaptajn England, Sørøveren. Hun var med ved Madagaskar, på Malabarerne og ved Surinam og Portobello. Hun var med, da de fiskede sølvmønt op fra forliste spanske skibe. Det var jo ikke så særligt. For der var 350.000 af dem, jo, Jim Hawkins. Når man ser på hende, så skulle man tro, at hun var ung, men du har lugtet krudt, kaptajn. Kaptajn Flint. Jeg håber, at det kan være til nytte, det siger. Jeg har aldrig sejlet før, men jeg har vokset op med en krog, så jeg kan lave mad og varer noget. Vi skal nok komme ud af det, vi to. Sofie? Ej, jeg skal gå nu. Sig, hvad skal du for? Hvad skal det være for en? Den gamle. Skal vi lægge ud nu her til nogen? Ja, hvis alle har brug, så kan vi godt lægge ud. Helen! Men til søs er alle dagene ens. Jeg tror, vi er ved at være på lav til de vestindiske øer. Har du været her før, Signe? Masser af gange. Jeg skal sige dig, når man sejler på en mere ubekvem årstid, så kan det tage meget længere tid at komme over Atlanten. Der er mange små øer her i området. Tak, Trelawney.
Vi stod nu ganske roligt, Jim Hawkins. Jeg har dig lige på kornet. Hvad var det forresten for noget snak om at krabbe fortøjningerne? Hispaniola drog til havs. Nu kan jeg skyde mig, hvis jeg vil, men jeg har i hvert fald gjort en god gang. Åh, min Jim Hawkins. Så frisk og fin. At sende sådan et flot skib til havs. Skal vi dog prøve at udspekulere, og som vi dog tænker om først, har jeg ikke lige vist jer kortet. Vi ved, hvor skatten er, men hvad mangler vi for at give os til at lede efter den? Spæder? Nej, Hans. Det var det første, den brave dig bare land fra jollerne og skjulte det godt. Nej, vi stod lige her og manglede gissel, og så kommer den unge Hawkins, fro som en lærke. Så har vi alt, hvad vi behøver, og så har vi brave Jimmy med os. Forsvarligt tøjere, så behøver vi ikke at være bange for, at nogen kommer bagfra og gør os betræde. Det kunne nemt gå ud over Jim. Ja, så ved jeg, hvor jeg har ham. Men først skal vi lidt i den retning. Punkt 3. Kikkernes udløber. En streg nordligere end nordligt. Skeletøen. Øst ud, øst til øst. Derovre ligger skatten. 10 fod. Kom med huggerne. Vi må igennem her. Biskop her, men det er jo en sær måde, han har rækket på. Jeg synes, det er en meget dum spørgsmål. Hvorfor tror de, at han er her og der, han siger? Hør her, jeg har altså en idé her i mit tykke hoved. Hvis nu det er en spøj, Flint har med os at gøre, så kunne det jo være en vejviser. Så her er mit kompas. Og der stikker spidsen af skeletøen frem. Kan I lige tage pejling langs den arm, hvor? Der har vi retning mod polarstjernen og de fine mønter. Man kan splitte mine bremsejl, blive helt kold indvendigt, når man tænker på Flint. Det er en af hans morsomheder. Det er sikkert og vist. Han stillede gutten op her, så han viser nord for det tilfælde, at vi havde glemt vores kompas. Jeg så omdød på mine egne øjne i savannet. Lille Bones tog mig med derind, og han lå med mønter på øjnene, og hans fjes var blød. Det var en grim død, han fik gammel hjem. Ja, det var det. Han brasede og brugte efter Rom lige til det sidste. Og han sang 15 mand på den eneste sang i kommunen. Og jeg har godt fire kammerater, jeg har aldrig brugt om den sang siden. Ja, er det mig? Færdig med den snak. Flint er død, og han går ikke i ganske sind. I det mindste ikke om dagen. Man kan dø af skræk, hvis man ikke har andet at lave. Nå, lad os nu få en bid brød, og så komme videre. Det var Flint! Hør her, det går ikke det her. Klar til at gå over stag. Jeg kan ikke sige, hvis stemme det var, men det må være en, der prøver at holde os for nar. Det er et levende menneske. Stol på det. Der kan være på ordentligt, lille hund. Ræk dig ud af forrømmen at gå. Nu kan det være nok. Lad os se at komme væk. Hør her. Ja, nej. Det var Flint sidste ord. De forbandede sidste ord, han sagde. Der er ingen, der har hørt det mindste om Darby her på øen. Ingen, undtagen os. Men jeg siger jer, jeg er kommet her efter skatten, og jeg lader mig ikke slå ud af hverken menneske eller djævle. Jeg har aldrig været bange for Flint, mens han var levende. Og så tør jeg også godt møde ham nu, hvor han er død. Der ligger 700.000 pund en halv kilometer fra. Jeg vender ikke agterstævnen til for en gammel drukken sømands skyld, når han simpelthen er død. Stop, Jørgen. Det kan være nok. Du skal ikke finde lærmet, der går igen. En, der går igen? Ja, det kan være. Men der var nu noget. Der var nemlig æble. Der er aldrig noget menneske, der har set et spøgelse med skyld. Kan du sige mig, hvad sådan et skal med æble? Det kan ikke have som rimeligt. Nej, du har ret, Jørgen. Du har omlyk i hovedet. Det er sikkert og vist. Så kom så, kammerater, så går vi over stadig. Vi har taget galt med sted. Og når jeg tænker nærmere over det, lød
Det lyder mere som f.eks. Ben Gunn. Det er alle magter. Jeg tror, du har ret. Ben Gunn. Lad os nu komme videre. Lad os alligevel